Så har vi her frøken Pap. Nu skal I bare se, frøken Pap, hun påstår, at hun kan trylle sig igennem den der lille bitte ring. Tror I på det? Nej. Prøv lige at se, hvor stor hun er. Altså, må vi lige se? Må vi lige se? Det går da aldrig godt, hva'? Vil I se det? Ja. Vil I se det? Man kan jo ikke. Jeg tror ikke, den er til at snakke så ud af. Så sætter hun fast. Det var da også lidt tosset at folde sig sammen på midten, altså. Sidder du fast? Er der en, der tænker sig at hjælpe mig? Og ham der, han har ikke så travlt lige nu. Kom her. Sådan. Det var rigtig godt. Sig mig lige, hvad hedder du? Lærke, vil du hvis du lige vender dig om og nejer til publikum, så klapper de fuldstændig vildt. Nej! Lærke, det var fantastisk, mine damer og herrer. Jeg er helt paf! Tusind tak for det. Så har vi her Monsieur Dellerpuff. Hvad har du der? Med min hat, der har jeg 3 snore, som alle er lige lange. Som er lige lange. Ja. Er de lige lange? Er I helt sikkert, at I er helt lige lange? Det virker lidt mystisk. Nå, men jeg kan modbevise jer, at de er lige lange. Jeg bliver helt svimmel, så magisk er det. Se, nu har jeg et problem. De er lige lange, men der er en illusion over dem. Og for at den illusion skal kunne gå væk, skal jeg bruge nogle magiske ord. Kan du komme med et magisk ord? Simsalabim. Kan I nogle gode magiske ord? Bare kast dem op. Nej, det var nogle gode nogen. De er faktisk praktisk taget lige langt. Mine damer og herrer, Monsieur Dellerpuff. Sådan skal det gøres. Det var hip, bam og pop. Sådan. Må jeg nu præsentere Monsieur André. Vi skal gøre opmærksom på, at der er ikke hemmelige magneter.
lige døren, der trækker. Ja! Monsieur André! Lad mig præsentere ugen dom med dommer og dommes. Hej, hej. Hej alle sammen. Hej. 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 Hej til jer. Det var ikke med vilje. Det var altså ikke sjovt, det der. Jo. Du var ved at falde. Jeg var ved at falde ind i børnene. Ja, stadig. Skal vi ikke lege en leg? Jo, hvad skal vi lege? Vi skal ikke med til lærken. Prøv at se her. Prøv at skubbe lige der. Okay. Det er altid svært, det her. Se, jeg har allerede startet. Men jeg er nemlig meget bedre end dig. Ej, det er så Hvor er svært. du dårlig. Nej, hvor er du dårlig. Så jeg kan Ej, også prøv at gøre. høre, det kan du altså ikke. Det kan jo ikke være bekendt. Bare fordi jeg er bedre end dig. Kan du kaste med dine pærner? Det er også dansk. Det holder fast. Se, hvor dårlig du er. Se, det holder fast. Nej, jeg snyder ikke. Så jeg kan også kaste min. Ja, med pinden. Det kunne du ikke, hva'? Du snyder bare. Jeg kan få min op på fingeren. Skal jeg også? Nej, altså det er jo min. Ja, Du skal få din egen op på fingeren. det kan jeg også godt. Ej, Nej, du holder fast i den. Jamen, den er der på min finger nu. men du skal jo ikke pinde med. Jeg skal ikke pinde, men det gør Det jeg skal være ikke. sådan her. Det kan holde ikke pinde. Du snyder jo. Det gør jeg altså ikke. Ej, jeg gider altså ikke lege med en, der snyder. Er hun ikke tarvelig? Jo! Det gider jeg altså ikke. Det kan du lige. Nej, vi vil ikke snyde. Nej, ved du hvad? Det gider jeg heller ikke med dig. Det var da noget af det dummeste, var.